Hej, er du optaget af at arbejde med elevers motivation i skolen? Så kan du hente inspiration i min nye bog, der hedder Den gode motivation. I bogen der tager jeg udgangspunkt i Ryan og Daisys Self-Determination Theory, som på dansk nok bedst kan oversættes til selvbestemmelsesteori. Her der kan du blandt andet læse om, hvorfor det nogle gange kan være elever, der hellere vil have et prædikat af at være dog, af frygt for at få et prædikat af at være dum. Og så kan du i bogen få helt en konkret inspiration, værktøjer og idéer til, hvordan du kan arbejde med de tre psykologiske behov. Autonomi og selvbestemmelse. Kompetence og mestring. Tilhørsforhold og samhørighed. Og så er det en vigtig pointe i bogen, at det at arbejde med elevers motivation, det er ikke et ansvar, der hviler på den enkelte lærer eller pædagog. Det er noget, vi skal gøre sammen. For elevernes skyld.